Håndbold fredag. Det bliver skide godt. Noget med noget lækker pizza og god stemning og pizza. Du skal have tilladelse til at bære. Jamen det bliver noget med god stemning og pizza. Du skal også slå den nu. Øl og mere øl. Det er det skønneste jeg vil. Øl og mere øl. Det er og bliver min store kærlighed. Jeg skal sgu nøje en bedre hisse på op til at lette låg på sådan en sat han er.